Her er kassen, dødskassen. Der er mega meget småtteri i, så det skal føre nu. Kom. Og det er lige op ved tiden, den er 6 minutter i 12. Vi er i gang. Den kører. Og det I kan se nu, er det sprøjter ud af siden på den. Tusind tak for i år, og vi siger godt nytår herfra.